største del af dem, der er her, som ikke burde være her. Jeg tror ikke, det er særlig fedt at være deroppe lige nu. Dernede har man ikke lyst til at stå. Der er ikke mere at komme efter i tanken. Min krop fortalte mig, at jeg skulle dø. Jeg bliver simpelthen nødt til at klikke mig ud af ræbet. Så står jeg der. Okay, for jeg er glad. Mount Everest er jo den her, det er jo den her mastodont af drømme og død. Det har sådan en eller anden mytisk aura over sig. Det er jo det højeste bjerg på jordkloden. Det er så højt, så det stikker er det eneste bjerg på jorden, stikker et stykke op i det, der hedder jetstrøm. Og det er sådan nogle vinde, der ligger med orkanstyrke op i de her luftlag. Grunden til, at du kun i få uger om året kan lave et topforsøg på Mount Everest, det er simpelthen på grund af, at jetstrømmen den i perioder lægger sig. På toppen af Mount Everest er der altid et sted imellem minus 25 og minus 50 grader. På toppen er der kun en tredjedel af ilten til rådighed af, hvad der er her ved havoverfladen. Så er jeg ved at være hjemme. Mit nye hjem. Det var begyndt at gå mig lidt på med alle de her mennesker, der var på sydsiden. Der var ekstremt mange mennesker, og det havde der været under hele de første 40 dage, hvor jeg havde kravlet op og ned ad bjerget og vendet mig til højden. Der er også mange mennesker, også i mine øjne alt for mange, og også størstedelen af dem, der er her, som ikke burde være her. Som har alt for lidt erfaring med bagagen. Dernede har man ikke lyst til at stå. Der var udsigt til, at det ville blive nogle ret smalle vejrvinduer. Jeg tror ikke, det er særlig fedt at være deroppe lige nu. Der vil alle de her mennesker, op imod 800-900 mennesker, de vil skulle lave topforsøget på kort tid. Derfor gik planlægningen i gang. Den her lange slange af alpinelamper, der bevægede sig op igennem isfaldet, det var jo mennesker, der klatrede op for at gå i stilling til deres topforsøg. Og der var det, at det gik op for mig, hvad det var, jeg skulle undgå. Fordi hvis der er en ting, man ikke selv kan planlægge sig ud af, så er det mennesker og menneskers adfærd. Specielt når de er drevet af en fuldstændig vanvittig, egoistisk trang til at forløse et eller andet mål, de har. Klokken er 4 om morgenen på vej op igennem isfaldet lige om lidt. Jeg har været lidt spændt, og der er mange tanker og sådan noget, men jeg kan mærke nu, når jeg er sådan ved at komme i gang med det, så kører den bare ind på ryggraden. Jeg når op til camp 1 tidlig morgen. Den bruger jeg ikke på mit topforsøg. Jeg klatrer hele vejen hen igennem den her gletsjerdal, og det er mest en vandretur, hvor man krydser hen, zigzagger sig hen over nogle gletsjerspalter. Da jeg kom op til camp 2, der var det meningen, jeg skulle klatre afsted, uden at have taget en hviledag, men alle de her mennesker, de så ud til at ville lave topforsøget den 22. maj. Så blev vi enige om, at jeg skulle sidde ekstra en dag og vente. Så jeg startede ud om eftermiddagen i camp 2. Jeg behøvede ikke engang at presse mig selv for at klatre rimelig hurtigt. Jeg havde simpelthen så meget fysik at give af. Jeg klatrede op af den her Lhotse Face, 500-600 højdemeter op ad sådan en isvæg. Der er nok i 6-9 lige nu. Deroppe har vi en del af Everest-ryggen. Så fik jeg lige fyldt på depoterne og gjort klar til rigtig tidligt næste morgen, når solen stod op. Der skulle jeg så klatre op og krydse ind i dødszonen. Da jeg når op i de her knap 8 km højde,
der er det, jeg begynder at kunne mærke højden for alvor. Så står jeg så Southgore, Camp 4. Her der er det bare et spørgsmål om, hvor hurtigt kroppen mister sine kræfter. Det at være i dødszonen og præstere deroppe, det er en følelse af, hvis man forestiller sig at tage et sugerør i munden og trække vejret igennem det. Og man er inde i en kæmpe stor dybfryser, så tager man en stor bamsedragt på, klatrer ned i den og et par moonboots på. Trækker vejret igennem det her sugerør, så stiller sig op på et løbebånd og skruer hældningen op til det maksimale. Lige nu der er solen gået ned på det her tidspunkt, og jeg ved, at jeg træder ind i en rimelig lang nat, hvor jeg skal klatre hele vejen igennem, til solen står op imod toppen. Op mod det, der hedder Balcony, som ligger i 8.500 meter, der kommer jeg ind i sådan en monoton rytme, hvor jeg tager et skridt, trækker vejret to gange. Mit åndedræt, det er sådan... Det bliver jeg nødt til, for at få ilt nok ind. Da jeg trådte op over de der cirka 8.500 meters højde, der var det virkelig en følelse af at være ved at blive kvalt. Min krop fortalte mig, at jeg skulle dø. Det blev jeg nødt til at presse mig igennem, og det var nok det sværeste på hele mit topforsøg. Jeg tænker ligesom på alle dem, der sidder og følger med derhjemme, og hvor meget min familie har været med igennem. Og sådan. Jeg finder ligesom ud af, at jeg finder motivation i, at jeg gør det her for... Ikke kun for mig selv, men jeg skylder fandme også alle andre at trække den her helt derud, hvor jeg ikke kan mere. Så går det lige pludselig op for mig, at jeg faktisk er inde på de sidste 150 højdemeter mod toppen, og det giver mig noget mental energi af en helt anden verden. Og så lige pludselig, ud af det blå, så kan jeg bare se sådan en samling af dundragter foran mig. Så står jeg der. Hold kæft, hvor er jeg glad. Det er kulminationen på, jeg ved ikke hvor meget. Wow, der er ikke noget som helst, der er højere end mig på den her jord. Det er egentlig den vildeste vished at få. Det er den sådan, største oplevelse for mig. Det er, jeg har fandme, jeg har ved egne lungers kraft, og det er sgu mig selv, der har placeret mig her. Og så har jeg maks 10 minutter på toppen, siger jeg til mig selv. Fordi jeg ved, at lige nu, på trods af at have noget mit mål, der står jeg i yderste livsfare, for jeg er kun halvvejs. Okay, let's go down, man. Der er ikke mere at komme efter i tanken. Altså, den er for længst fuldstændig færdig. Da jeg når ned over Hillary Step, der er alle de her klatrere, stor portion af dem, som er startet ud senere end mig, nede i Camp 3, ser jeg altså komme imod mig på den her helt smalle ryg. Så de blokerer ruten for mig. Jeg bliver simpelthen nødt til sidst at klikke mig ud af rebet. Det er så smalt her, det jeg går på. Og til højre for mig, der er der 3.000 meter lodret ned. Så hvis jeg tager et forkert skridt nu, så er jeg fortid. Og så tager jeg faktisk og klikker mig fast i selen på manden foran, krammer hans dundragt, og så klatrer jeg ellers udenom, ud over afgrunden. Og sådan begynder jeg ellers at væve mig ud omkring og ind og ud imellem de her mennesker. Da jeg kommer ned under balkoni, der er tanken altså både mentalt og fysisk, der er den opbrugt. Min ben kan simpelthen ikke mere. Jeg har svært ved at holde væske og energi i mig. Jeg er nødt til at sætte mig ned og kaste op og arbejde mig videre nedad. Omkring ud på formiddagen, så træder jeg ind i camp 4. Det er faktisk der, den virkelige kamp begynder. Jeg kan simpelthen ikke rejse mig fra det der teltgulv. Jeg ved, at hvis jeg tager en nat der, så er det næsten med 100% sandsynlighed, at jeg ikke er der dagen efter. Så i stedet for at bruge 10 minutter, så ender jeg med at bruge over en time i camp 4. Det er først, da jeg kommer ned et par hundrede højdemeter længere ned, at det er som om, at så er det som om, der kommer luft nok, oxygen nok ind i min krop. Så kan jeg lige pludselig klatre hurtigt og effektivt igen. Da jeg når camp 2, der ved jeg også, at nu kommer jeg hele vejen ned over målstregen. Jeg stod på toppen af Mount Everest i 10 minutter, men det tog mig 4 år at komme derop.